Vi har i hvert fald 936 cases i datasættet, hvor forbøn har virket. Så er der ikke nogen tvivl om, at forbøn kan virke. Har du hørt om det, Annik, at forbøn skulle virke? Det lyder ikke særlig sandsynligt. Men hvad er forbøn? For at blive klogere på det, har jeg taget Jannik med til et forbønsmøde. Ved du, hvad vi skal? Det er noget kirkeligt. Vi skal til forbønsmøde. Okay, ja. Er du åben over for det? Nej, det må jeg sige. Det tror jeg sgu ikke på. Helbredsprædikant Hans Berntsen fra Mission Danmark afholder løbende forbønsmøder, hvor tusindvis af mennesker får kureret alskens skavanker af Jesus. Jesus, jeg beder om, at du sender din mægtige kraft. Og Jesus, jeg beder om, at hver eneste syg celle skal forsvinde. Jesus, at du gør et mirakel. Og så beder jeg om, at din fred må være i hendes hjerte. Jesus, vi lægger alle bekymringer og sygdom over til dig i Jesus. De lidelser, som vi ser, der bliver helbredt ved forbøn, det er de samme, som vi kender fra alternativ behandling, og som vi også kender fra placeboforskningen. Jesus, jeg beder om, at det er eksem, det skal forsvinde. Jeg beder om, at du det er, jo, det er jo vildt fantastisk, at man bare ved hjælp af forbøn, at folk så kan blive helbredt for nogle ting, som virkelig... Altså, der er nogle eksempler på folk, som virkelig har lidt under de smerter, de har. Altså været erklæret uarbejdsdygtige, og som ikke har... kunne have en normal hverdag, og som har måtte have alle mulige hjælpemidler i deres hjem. Og så er de blevet bedt for. Og så bliver de raske, så bliver de helbredte. Jesus, vi beder om, at den gigtsygdom, den skal forsvinde. Hvis man har lidt af rygsmerte i 35 år, og man lige pludselig ikke har ondt i ryggen mere, så er man jo helbredt. For rygsmerten, det kan godt være, at der så stadig er en eller anden ting, som man vil kunne se på en eller anden scanning, men det er jo ligegyldigt, om den er der, hvis ikke man oplever smerten. Jesus, tak for, at du sender din lægende kraft i Jesu navn. Så der er ikke nogen tvivl om, at de er helbredt, så de er fuldstændig reelle, for så vidt som smerten forsvinder. Og det er det, fordi der er nogen, der har bedt til Gud? Ja, fordi at man har gennemgået det her helbredelsesritual, som i denne her sammenhæng er forbøn ved håndspålæggelse. Jesus, nu beder vi om, at du griber ind. Smerterne, de skal forsvinde i Jesu navn. Det er bedre. Hvordan kan det være, at vi får det bedre, når nogen beder for os? Jeg har talt med Uffe Schødt fra Aarhus Universitet, som ved hjælp af hjernescanning har undersøgt, hvad der sker i vores hjerner, når nogen beder for os. Og det, der sker i hjernen, når det så er, de lytter til den, som de tror har helbredende gaver, det er, at de nedregulerer mange af de her frontale områder i hjernen, som ofte er aktive, når man forholder sig kritisk til de indtryk, man får. Man kan da forskel efter forbønnen. Lige nu jeg lidt. Det er det bedre, eller? Ja. Og noget, der så er rigtig interessant i det her eksperiment, det er, at jo mere de nedregulerer de her områder i hjernen, som ofte er aktive, når man forholder sig kritisk til de indtryk, man får, des mere af Guds nærvær føler de under bønnen. Jesus, jeg takker dig for, at hver eneste syg celle skal forsvinde fuldstændig og blive væk. Det skal ikke komme og gå, men det skal gå væk, og det skal blive væk. Jesus, fuld sejr over sygdom i Jesu navn. Amen. Jeg har selv lavet et forsøg, også med hjernescanning, hvor vi kan vise, at de primære områder, som har med dopamin at gøre, som er et belønningsstof, et stof, der ofte er forbundet med en behagelig følelse, at de udløses ved bøn. Der sker noget, når man mærker Guds kraft, ikke? Altså lige pludselig, så er det ikke bare noget at snakke, så kommer det tæt på. Ja, det er godt. Hvordan kan det være, at det virker, tror du? Jeg tror, at man kan sammenligne det med andre alternative behandlingsformer. Og vi kan jo se, at det er ret langt hen ad vejen de samme lidelser, som vi også ser, at andre alternative behandlingsstrategier er rigtig effektive.
Prøv at rejse dig. Det virker. Hvordan føles det? Bedre. Men modsat de fleste alternative behandlinger, så er forbøn en relativt ren interaktion, kommunikation mellem to mennesker. Det er jo ikke, fordi der bliver stukket nåle ind i den troende. Der bliver ikke masseret på fødderne, eller på kraniet, eller på noget som helst. Det taler måske, eller peger retning af, at der er nogle generelle mekanismer på spil. Jesus, jeg beder om, at hørelsen den må komme igen. Jesus, jeg beder om, at du griber ind, at hørelsen den må komme igen. Og jeg beder om, at den støj, det tinnitus, det skal forsvinde. Jesus, tak for, at du sender din mægtige kraft i Jesu navn. Det er jo utroligt så kort, de der chancer, han har. De lige henne, og så bliver de holdsbelagt, og så er der en kort bøn, og så kan man jo selvfølgelig håbe, at de får et eller andet ud af det. Det ser ud som om, de får det bedre. Ja, det tror jeg også. Altså, at man troen kan flytte bjerget. Ja. Ja. Jeg tror, hvis man skal ved hjælp af de mentale kræfter bevæge noget, så kræver det, at man har en meget, meget stærk tro på et eller andet. Hvis man tror meget på præsten, og man er sikker på at blive helbredt, så er der ingen tvivl om, at det vil have en stor effekt. Hvor meget der så er en reel effekt, og hvor meget der er noget, man tror på, det ved jeg ikke, men det gør måske heller ikke så meget. Jeg har for meget ørevoks, der hæmmer hørelsen. Jesus, jeg beder om, at du griber ind, og jeg beder om de problemer med ørerne, jeg beder om, det skal forsvinde. Jesus, at han må kunne høre fuldstændig normalt i Jesu navn. Amen. Er det her ikke noget, man ville kunne bruge på en eller anden måde på hospitalerne? Jo, men det ved jeg ikke. Altså, det er mere, det er svært at, hvad skal vi lære af det? Fordi det er lidt svært at gå i forbøn for det, hvis vi ikke rigtig tror på, det virker. Jo, det er rigtigt, men hvis man nu har en behandling, som man ikke rigtig ved virker, og man så siger, at den virker rigtig godt, tror du ikke, den ville virke bedre? Det er jo sådan lidt tyndt. Vi bruger det i vores hverdag. Jeg tror, det er en stor fejl, når mine kolleger de går hen og siger, ja, for Hansen, vi har den behandling, den virker nok ikke. Vi har den, der behandling, der virker med cirka halvdelen, så har vi den, der virker på 30%. Jeg tror, vi skal tage den i midten i dag. Så har man allerede så i tvivl. Jeg bruger, og mange af mine kolleger bruger rent faktisk det, at vi virker lidt mere autoritative. Vi fortæller, hvad der virker, og vi fortæller ikke om alle de muligheder, der i virkeligheden er. Fordi at det i sig selv er jo helende. Det er meget specielt, kan man sige. Og det er jo fint, fordi der er så mange. Det er jo sådan meget almindelige folk, og det er jo, der er mange kvinder. Jeg er sådan rigtig tit, at det starter sådan nederst i ryggen, og så går det op til skulderbladet og skulder og nakke. Okay. Så. Sid helt tilbage på stolen, og så sidder så lige som du kan. Nu må jeg se en gang. Kan du se her? Der er en lille forskel. Og så nu beder jeg til Jesus. Tak, Jesus. Hvad så? Det føltes virkelig underligt. Jamen, altså, kunne du mærke, at det blev længere? Ja, det var vildt. Sådan overnaturligt? Ja. Det er da mærkeligt. Men gør det mindre ondt i ryggen nu da? Ja, ikke i skuldrene, men det tror jeg bare, fordi jeg har spændt rigtig meget op. Ja. Men det gør mindre ondt nu. Det var virkelig underligt. Så nu er det lige langt? Det gjorde sådan her. Og okay. Så det var virkelig mærkeligt. Ja, det skal du prøve. Det må der være en lægelig forklaring på. Hvad hæv han i det? Nej, han holdt dem bare. Han holdt bare det? Ja. Og så kunne du mærke, at det blev længere? Ja. Og se det. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at du prøvede det, Janne. Kan du ikke sige til ham, at dit ene ben er længere end det andet? Nej, det er det på næsten af andet. Kom nu, Janne. Hej. Mit ene ben er længere end det andet, og så har jeg fået en gang med lidt ondt i det ene ryg. Okay. Numsen tilbage på stolen og benene op til mig. Ja. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Tak, at du sætter det på plads. Kan du se nu? Nu sidder det der. Kunne du mærke noget? Hvordan føltes det? Jamen altså, han trak jo bare en lille smule min hæl på den ene side. Anden kunne jeg ikke mærke. Du kunne ikke mærke noget op i ryggen? Nej. Men jeg kunne jo se, at det ene ben blev længere. Da han trak i dem, så blev de lige lamme. Jamen, det kan jeg jo ikke. Altså, hvis det ene ben er længere end det andet, så kan jeg jo ikke trække det. Det kan da godt være, at du har sådan nogle gummiben. Ej, prøv nu at tænke dig om. Tror du det? Ja. Jamen, det har lidt at gøre med, hvad udgangspunkt man sidder med, ikke? Hvis man på forhånd er afvisende og negativ. Gud, han tvinger ikke noget på nogen. Men som jeg siger, hvis du er åben og vil give Gud en chance,
Det er egentlig det eneste, der kræves. Det lyder jo ret underligt, men det er noget, Hans Berntsen benytter sig rigtig meget af. Så nu beder jeg til Jesus om, at det skal gå på plads. Så det er jo oplagt at afprøve, hvad det egentlig er, der sker. Og så løfter du dem op og holder ned under hælen, så du kan se. Ja, de er skæve jo. Ja. Så beder jeg Jesus om at hjælpe os her, eller hvad? Ja. Så beder jeg Jesus om at hjælpe os med at få rettet benene ud, ja. Så de kan blive lige langt. Ja, den. Der er den. Ej, jeg kunne godt mærke det. Tror du selv noget? Nej, den trækker sig ud. Ja, ja. Du skubbede ikke? Jeg lover, man kan ikke skubbe sit ben længere ud. Jamen, jeg trækker ikke i det. Nej, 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 det, det kan vi da ikke. Jeg trækker heller ikke i benen. Jeg kunne mærke, at der vokser noget ud der. Det var sandt. Nej, tværtimod. Tværtimod. Jeg er altså ikke troende, men der er ingen som helst tvivl om, at det der ben blev skubbet ud i min hånd. Jeg nåede slet ikke at trække i det selv. Og jeg tvivler meget på, at det er en bevægelse, pigen ville have kunne lave. Det var helt vildt. Benet kom ligesom ud i hånden på mig. Jeg må sige, at jeg blev helbredt for min skizofreni. Hvordan kan det være, tror du? Hvordan kan det være, det virker? Det er Gud og Jesus, der har gjort det. Ja, ja. Gud er stor, Jesus er stor. Så der er altid håb i Gud, så jeg tror på Gud. Det skal nok hjælpe. Der er rigtig mange af de folk i datasættet, der helt klart oplever, at det er Gud, der helbreder dem. Jeg tror nok selv mere, at det er nogle af de samme ting, som man også ser i for eksempel, vi kender fra placeboeffekter, hvor en ikke-behandling egentlig går ind og gør, at folk får det bedre, bare fordi de tror, at de har fået en behandling. Jamen det er der ingen tvivl om, fordi at, når man giver for eksempel placebovirkning som kalktabletter, så kan man ikke bare se, at folk de siger, at måske at de har mindre tandpine, men man kan også se, at de der biokemiske markører, vi måler, blodsænkning, det vi kalder CRP i dag, og nogle andre ting, jamen de falder også. Så der sker noget i systemet. Det gør der. Det er ikke bare det subjektive. Men det vil sige, i virkeligheden behøver vi slet ikke at gå hverken til lægen eller blive bedt for, vi burde kunne gøre det selv ved bare at gøre os selv raske, eller hvad? Spørgsmålet er, om der ikke er et eller andet lige præcis den der behandlerinteraktion, som er helt afgørende, som også netop man ser i alternativ behandling. Men omvendt vil jeg så sige, at der er faktisk også en hel del eksempler i datasættet på, at folk har oplevet at blive helbredt igennem fjernsynet eller igennem radioen, hvor ham her, den karismatiske forbeder, han så siger, hvis du har et sted, hvor det gør ondt, så læg hånden på det syge sted og bed med, når jeg nu beder en bøn. Og så er der faktisk nogen, der oplever, at de er blevet helbredt. Okay, jamen så vil vi da bringe en lille public service bøn her. Jeg vil også gerne bede en bøn for dig, der sidder derhjemme i stuen og ser det her program. Det kan godt ske, det her, det er helt nyt og fremmed land for dig. Men jeg vil bare sige til dig, giv Gud en chance. Prøv at være med i bønnen. Og det, jeg vil opmuntre dig til, det er, læg din hånd på det syge sted, hvis du har et fysisk problem. Har du psykiske problemer, kan du lægge din hånd på din pande. Har du et åndeligt problem, eller vil du åbne hjertet for Jesus for troen, så læg din hånd på dit hjerte, og han kan møde dig. Lige præcis der, hvor du er. Himmelske Far, jeg beder i Jesu navn om, at du nu sender din mægtigt lægende kraft til dem, der har fysiske behov. Jeg beder om, at du sender din vidunderlige fred, den der er større end omstændighederne, til dem, der har ufred i deres sind og tanke. Og så beder jeg om, at dem, der ønsker at åbne hjertet for troen for dig, Jesus, at de må bare opleve, at du fylder dem med din vidunderlige fred og kærlighed i Jesu navn. Amen. Gud velsigne dig. Med denne opbyggelige forbøn må det være på